Hun måtte endda stå i hesten for at tage imod den. Hvis der er nogen, der ikke ved det, så var Sten lead-gitarrist i det fantastiske danske Petros Orkester, The Hitmakers. Og vi lavede 1963 den her Beatles-sang, der hedder A Sour Stand. Det er det første bud på en, på en Beatles-fortolkning i Danmark, tror jeg det var. Ja, jeg har lige det her, en lille ting til, det er med hesten. Det er med hesten? Fordi der var engang Lis Harte. Den kan I sikkert godt huske, hun vandt sølv ved Olympiaden i Helsingfors i 52. Men hun vandt mange andre konkurrencer, og en af de gør konkurrencer, der skulle prins Knud overrække præmien. Og lige det, han rækker pokalen op til Lis Harte, så slår hesten en ordentlig en. Så siger Lis Harte naturligvis, det må de meget, meget undskylde deres kongelige. Nå, sagde han. Nå, jeg troede sgu da, det var hesten. Nå, jeg så hende stå der. Ja, altså hesten. Ja, hun stod af hesten. Er vi klar nu? Well, she was just 17, and you know what I mean. And the way she looked was way beyond her bed. I never felt what I never. Oh, and it's all I stand in the bed. Hold it, Gina. Thank you.
sold Captain Crabbit and his money he was counting. I first produced my pistol, and I produced my rapier. Said stand and deliver, oh the devil he may take you. Singing rum dum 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 dum. Sugar is money, it was quite a penny. Put them in me pocket and I brought them home to Jenny. She said that she loved me and never would deceive me. But the devil take the woman, cause you know she tricked me easy. Singing rum dum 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 dum. Wait for daddy-o, wait for daddy-o. Oh,
for det. Nu skal vi lige høre Søren på slap linje om lidt. Nej, du kan ikke spille på to på en gang. Men det er lige før. Jeg ved det godt. Men vi løber nogle gange ønske på guld. Vi skal vel i virkeligheden til at spille noget, der minder om det sidste nummer, eller deromkring. Vi skal jo snart ud over røret. Ja, vi lige få besked på det. Ja. Så skal den lige ind i dag. Det er lidt.
Vi troede aldrig, det ville ske. Det var noget, vi har gået og håbet på de sidste 14 dage. Men vi har sådan et nummer, der passer meget godt til. Dan Slags. Og den hedder Stop the Music. Det var en med hele dagen, jeg sagde. So let's do it. She should be